Hej, jeg hedder Anders Pilgram. Jeg står her som indehaver af Nordisk Brænderi og destillatør, og jeg skal til at lave Jarlens Gin. Og nu skal I se kedlen, og vores potstille, den er i fuld gang heromme bagved. Jeg har legnet op med de botanicals, som vi skal bruge. De ligger her. Ja, masser af enebær og naturligvis etanol, filsprit, som er basisalkoholen i Jarlens Gin, som i alle mulige andre har sagt til. Men allerførst så skal vi have tingene ind i destillationsapparatet. Det damper. Det var spritten. Så kommer vi til enebærene her. Nu skal vi lige fundet de andre sager frem her. Vi åbner lige igen med risiko for en masse damp. Upsi. Den der. Og den her. Yes. Så er vi lige ved at være her. Og nu skal vi bare til at destillere. Vi lukker lige sagerne ind. Og så lige om lidt så starter vi for alvor op. Vi destillerer jo i det vi kalder hovedet, og så kommer kroppen, og til sidst kommer halen. Det vil sige, at vi tager 3 fraktioner. Det første, det er sådan lidt bittert, det tager vi fra, og derefter så kommer hjertet eller kroppen, det er den gode sprit, det er den, vi arbejder videre med til Jarlens Gin. Og til sidst så kommer halen, som vi kalder det, som er fyldt med forskellige olier, fuselolie og sådan noget, som vi skiller fra igen. Det smager ikke, eller det er i hvert fald tungeolie, det smager meget tungt og passer ikke rigtig godt ind i sammenhængen, så det skiller vi også fra. Men nu skal vi bare klø på, og dampen er så sat til. I kan se det vælter her også. Så lige om lidt så begynder der at ske noget.